Jeg hedder Jannik Petersen, jeg bor i Aspel, og jeg laver rigtig mange kreative ting. Når jeg ser en ting, så vil jeg godt have det lavet om til et eller andet, også fordi at jeg vil ikke have et hjem, der er et IKEA-hjem, så derfor der kan jeg godt lide at lave min egen ting. Jeg har taget en violin med. Der er så ikke rigtig en historie bagved den. Jeg fik bare en idé om, at den kunne nok blive til en lampe. Og jamen, så lavede jeg en lampe ud af den, og så står den derhjemme og giver flot lys i min stue. Grunden til at vælge genbrug i dag, det synes jeg er meget vigtigt, fordi at vi har jo en smid-væk-kultur, hvor vi handler ind, og så smider vi ud, når vi gider at kigge på det mere, eller når det er gået i stykker, fordi det er lavet for billigt. Så derfor mener jeg, at genbrug, det giver noget andet til ens hjem, og så bliver ting brugt igen, så skal vi ikke til at fremstille noget nyt. Jeg håber, folk tager med sig det, at de kan se muligheder i gamle ting, at de godt kan bruges igen. Det kræver lidt at få det lavet om og lidt, men man kan jo bare prøve et par gange, fordi det er jo bare nogle ting, der er livsværdige.